2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Joseph, wollen die Arme bestrecken, du skal tænke, du skal kigge andre. 1, 2, 3, nu! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Stræk armene, stopper. Sådan. Mere, mere. Ikke. Med mig. Sådan, kig på mig. Kig på mig. Kig her. Kig min krop. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, nu! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Arme! Sådan. Okay, så vi laver 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2 gange. Og vi starter derovre. Vi er færdige, og vi starter derovre. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi skal den vej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi skal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Så det står her. Står her. Ikke ved siden af. Og 8. Her vi skal hoppe, som fordi før du kommer i ugen, så du har kørt, så du kommer her, og du kommer op sådan her, og du kommer igen her. Kig, som jeg skal hoppe. Wow. Er I klar? Er I klar igen? Og den her arme, hvem er den der arme? Det er venstre arme, ikke? Hvad er venstre arme? Den der. Og ben kommer ned. Og arme kommer her. Og vi drejer her, som vi skal her. Drejer sådan her, Lulu. Vi starter igen. Kig på mig. Op og stå igen her. Og arme, venstre arme oppe. Og vi tager højre ben fremme. Den der ben. Den der. Ja. Og så, vi skal derover alle sammen. Bliv der. Kig derover. Du bliv. Bliv der. Bliv. Jeg skal vise, så du skal dreje. Du drejer den vej. Og de ben står. Den der ben står sådan. Sådan her. Og den der arme står her. Og du kigger, du danser sådan her. Så du drejer sådan her. Og den der ben står her. Og du danser med den der arm. Du drejer sådan der.